Hej, mit navn det er Jonja, og jeg bor i Danmark. Tilbage i 2008, der fik jeg en meget speciel gave fra Herren Maitreya Kristus, som er mester i det store hvide broderskab. Han gav mig konceptet til den nye tids clairvoyance, hele- og kanaliseringsuddannelse. Og for mig, der har det været en hjælp i mit liv til at se mig selv med nye øjne. Og den nye tids clairvoyance, hele- og kanaliseringsuddannelse er bygget op, så at du kan hjælpe folk til at fuldføre nogle af de indvielser, de af en eller anden grund ikke har haft magtet at fuldføre i tidligere. Og den vil hjælpe dig selv personligt med at give slip på illusioner og blændeværk, og den vil hjælpe dig til at se den, du egentlig er. Du får også hjælp til at give slip på gamle adfærdsmønstre og få åbnet op for at bruge dit klarsyn på et højere niveau. Den er samstemt med ærkeenglene og med mestrene, så du lærer også at kanalisere budskaber fra englene og fra mestrene til andre mennesker. Jeg har uddannet 2 meget dygtige personer til at undervise i den her uddannelse, og har du lyst til at udforske dig selv og bruge dine evner og talenter på et nyt niveau, så er du hjertelig velkommen til at kontakte mig på min e-mail. Jeg vil sende lidt indvielsesrøgelse til dig i det her lille klip, og jeg håber på, at du får glæde og gavn af at samle dig selv på et nyt niveau. En speciel røgelse, så du kan samle din kærlighed og din visdom i hjertet. Så du kan åbne op og handle på din sandhed til hver en tid. Følg dit hjerte. Det er den nye tids clairvoyance, hele- og kanalisering.